Nah, fuck that. Get the fuck back, Luda, make your skull crack. Tuck that, bitch, your whole town's on my nutsack. Cut that. Velkommen til Mofo Gaming Motherfucker. Jeg er min lillebror med min side i dag. Goddag, Maus. Han er inde på mit værelse. Han hedder Markus. Det kan godt være, han kommer til at være med på nogle af mine andre videoer også. Til at snakke. Og jeg er bedre end til Minecraft, Markus. Han ved det også godt selv, men han gider bare ikke indrømme det. I hvert fald så længe det handler om overlevelse i Minecraft. Yeah. Ja, det er nat lige om lidt jo. Så vi finder en måde vi kan undgå at dø på jo. Den måde, den tror jeg har fundet jo. Jo. Men jeg kan ikke lave sengen. Spild af uld. Undskyld mit lag. Det prøver jeg lige, som jeg kan fikse. Invent, nej tak. Touchscreen. Det er sikkert, jeg har ikke nogen. Video settings. Smooth light. GUI spiller lige meget fast, bright. Minimal. Full screen. On. Use V's. Nej. Full screen off. What the fuck? Done. Done. Back to game, motherfucker. Yeah. Ja, den lægger stadig lidt. Det må jeg undskylde. Okay, den lægger ikke bare lidt, den lægger meget. Det får jeg lige fikset til næste video. Wow. Så skridt. Options. Ved du hvad det måske kan være, Max? Du kan prøve at sætte den på fast. Nå, på fast. Clouds off. Clouds, dem skal man til. Bobbing off. Render distance. Normal. Short. Done. Done. Back to game, motherfucker. Ikke så meget lag. Yes, sir. Så kan jeg det mindst også vide, hvad jeg laver. Lidt lag er der. Ikke så meget. Lidt. Ikke så meget. Ikke så meget, men lidt. Det er godt, fordi jeg kan med upload. Shoot the fucker, motherfucker. Come on. Come on. Come on. Come on, bitch. I don't like vampires. Yeah. Smag min saks, dit fede lortesvin. Au. Sådan er der, mand. Det. Okay, jeg er løbet. Se, snikke. Okay. Okay, what the f... Jeg tror snart også lige, hvad du fucker af. Sådan der. How you doing? Så er vores lille godt hjemme. Ej, hvor er det hyggeligt. Sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Crafting table, motherfucker. Yeah. We should make a bed. And the iron pickaxe. And the iron sword. Sword, sword, do you like my sword, sword? Sword, sword. Even if you fought, welcome in this manner. Can. It's my diamond sword. Okay, sådan er det ikke. Do you like my iron sword? It's a really iron sword. It's so nice an iron sword. Det er jo iron, jeg har fået.
Ikke ligesom take it, motherfucker. Det er den, din fede ko. Lidt natmusik til at slutte af på. Det skulle sgu dejligt. Godnat alle sammen. Nogen skriver til mig. Så er det fandme dag. Ja. Lad os lige vente på, at de der monster, de dør. Så der må tage vores ting. Let's take our stuff. Yeah, because we love our stuff. Yeah, stuff is a good thing. Det her ligner ikke så meget en økse. Det ligner mere sådan en krigsøkse. Ja, sorry for lyden. Okay, så kan jeg godt forstå, hvorfor jeg ikke får noget liv. Hold nu sorry. Lækkert. Se nu, jeg har fået en zombie-kød. Rygter lidt, når jeg er på svampe. Rygter lidt, når jeg er på svampe. Sådan der. Diamond stuff. To my eyes. Wow. Det gik fandme stærkt. Det der, det går alt for stærkt, så jeg kan finde med. Sådan. Ja, ja. Det er sgu da luksus. Au for sjøen. Hjælp, jeg druk. Ej. Jeg elsker det her texture pack, fordi det gør der græs på siderne. Det er faktisk noget, du downloader. Ja. Det er jo sådan en lille texture pack. I min verden er det. Jeg ser om ikke jeg kan få lavet det sådan, at når jeg fælder træerne i bunden, så er det hele træet, der ryger ned. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Tempermat, det er rigtigt. Tempermat, det hedder det. Tror jeg. Nej, jeg er ikke sikker. Jeg kan heller ikke lige huske, hvad det her mod med græs på siden hedder. Det hedder MC Patcher. MC Patcher. Jamen, det er jo ikke helt selve moddet. Nå, texture packet. Ja. Det hedder et eller andet pure. Nej, det er der med græs på siden. Det er sådan, der kommer græs på siden af blokken. Det er MC Patcher. Det er downloadet i dag. Okay, den her syn, det er virkelig uhyggeligt. Det ligner har toget. Jamen, der er også snart gået 10 minutter, kan jeg se. Hov, den der skal sgu ikke røve. Den skal være hard. Video settings. Tiny. Det er man godt. Fair. Normal. Se om vi kan finde en pyramide mere. Sandbug. Det er sjovt at få det til. Wee! Hele vejen rundt den der. Luksus. Det er så ret. Stadig sandbug. Det er mest sådan en helvede. Det er det der gravity flyver sådan så skal lige sætte faktisk. Det er ikke særlig normalt at sætte fakler i helvede. Der er ligesom ild og lava nok til, der er lyst, ikke? Jamen nogle gange så connecter det. Det er du godt at være at sige, men... Tak. Fordi mand, det er i hvert fald ikke mig. Ja. Men der er gået de 10 minutter. Vi ses alle sammen. Det har været hyggeligt at have selskab med jer. Farvel, mofos. Husk at abonnere, subscribe og fortæl alle jeres venner om det, men det er jo fucking fedt. Ja, vi ses. Hej.